ikke. Okay, lad mig se. Så optager vi. Okay, godt. Go. Ja, vi tager akkurat. Du vil en mand, men ved du hvad, det er så lige meget. Jeg gider ikke, at han er lige godt. Jeg har akkurat kort. I wanna be a nigga murlock. Jeg snakker lige om lidt. Pips, det er bare det bedste. Nu skal vi møde starte en tanker. Lol, så skal en tanker. En ekspert? Yeah. Fuck an på. Nej, det er ikke Christian, der står okay. Easy. Christian, du lukker. Der står bare Easy Cash, yes. Jeg troede på dig. Jeg står så. Nej, jeg spillede på dansk. Og spansk. Hvorfor har du ikke sat den på ekspert? Hvad? Hvorfor har du ikke sat den på ekspert? Er du syg i hovedet? Ja, oh, come on. Du ved da, hvor god vi er. Ej, så har du ikke set det sidste afsnit? Du kan ikke engang køre en SUV uden at dø. Har du ikke set det sidste afsnit? Jo, har du ikke set det? Med hvad? At jeg ikke er, hvad hedder, gået... Hedder, muslim? Nej. Altså, jeg er ikke, hvad hedder... Jeg er ikke kendt... Eller hvad hedder det? Fuck. Jeg er ikke kørt galt endnu, hedder det. Nej, ikke endnu, men du er tæt på. Nej. Jo, også Tommy kører også som helvede mig. Jamen det var fordi, det gør Tommy nu, du gør du også. Jeg gør det ikke. Det er fordi, han sikkert bruger. Hvad snakker vi overhovedet om? Møttesmad. I med til kære bil, derfor I sådan dør. Tæring, du er okay. Hvorfor den? Fucking helvede. Harmon, det lige rig. Sådan der. Sådan der, så er vi klar. La. Nu skal vi sgu tage til København bare for. Skal vi sige, at vi ikke må slå alle de specielle zombier ihjel? Hvorfor må vi det? Jeg tror lige, du vil sige, at måske skulle man bare tage til København bare for at få noget fisse. Lol, ja. Der er rollen, der her. Jamen, det skal vi. Ikke Christian, det skal du også. Ja, i DC. Eller hvad står der? Lol i DC, what the fuck? Lol, connection failed after 10 retries. No. Så prøv at join ham, det er ham kæmpt. Join game. I står stille lige nu. I bør gå. Og hvis I går, så smider jeg. Nå, vi må ikke engang gå frem. Nej. Hvis det går der, så smider jeg. For jeg er for øshøj. Yeah. Tak. Og du spiser meget rugbrud. Spiser rugbrudsmad. Med pølse, man. Men så vi fandt ud af, om du skulle til Genki, eller hvad? Om du ville til Genki. Til Genki? Ja. Aner det ikke. Fuldstændig lige meget. Jo, det gør jeg vel nok. Det ved jeg ikke. Ja, bare for at kigge. Men vi kan altid... Nå ja. Se, hvordan det er. Men Tomme? Ja, prøv det. Hvorfor er din by så glad for kirken? Er den til den ene i jeres navn? Nej, men det er så over, at den hedder jo Kirkes Åby, så er det sådan helt åben i kirker. Ja, løg, det er ikke engang løgn. Eller så kirken bare en å. Hvordan er det muligt? Så skal man ned i en rigtig stor å for at komme derind. For shit. Jeg vil gerne se folk, der bliver gift der. Skal du svømme? Det er lige noget zombie, når det kommer op, man. Ja, jeg er inde. Sådan der. Hvordan er den? Lol, Ellis. Det ser spooky ud. Ja, det gør Kiko spooky også. For der er ikke lyd på. Giv mig lige 2 sekunder. Det er der også. Nej, men det er bare mig, der kan sætte lyd på. Sådan der. Jeg skal også lige prøve at tjekke mit. I was 18. Oh fuck, tank. Shit, tank! Ah, hjælp! Oh fuck, man. Nå ja, det er tank her. Shit, one. Fuck, giv mig lige 2 sekunder. Jeg skal lige. Vent. Help me. Clean up, YouTube. Vent, lad mig lige komme ind. Oh shit. De sagde jo, at det skulle være på ekspert. Fuck no. du sagde, at du ikke... Jeg troede, at du ikke havde sendt på ekspert. Nej. Jeg er ekspert, ja. Yes. Så er en ekspert, du. Nej, goddammit. Det skal I ikke gøre. Det er sindssygt. Ja. Vi kan umuligt klare den her, når du er på ekspert. Så, nu smadrer vi den, tror jeg. Ja, det virkede. Hvordan løber vi? Nå, man kan ikke løbe. Kan man det? Jo, det skal bare se på dobbelt. Nej, men løb hurtigere. Nå, ja, Tommy, jeg tænker på jeres liv, og så prøv at se på mit, ikke? Ja, det er fordi, du er dårlig. Nå, du hjælper overhovedet ikke, Christian. Prøv at se den her monster her, mor.
for monster? Ja. Nå, den der. Den er med fra Silent Hill. Hvordan nu man løber, er det ikke... Nå, man kan ikke løbe åbenbart hurtigere. Det er, jeg har... Nå, hvad laver du? Lol, der står at dead end. Det er mig, der åbner døren. Sådan der. Hvad står at dead end? Wow, hvorfor lyser den? Nå. Hvor fanden sker der, mand? Lifu presents, okay. Det er fandme... Det er fandme serious business, det her. Ja. Folk med, hvad hedder det nu, med anfaldsskuespil, det her. Men hvad siger du? Folk med anfald. Anfald, det giver ingen mening. Nå, folk der får de der psykose. De der lys der, der hele så blinker. Nå, epilepsi eller hvad? Er det det, det hedder? Amnesti? Det er amnesti? Okay, jeg er ligeglad. Jeg ved det ikke. Amon amnesti? Ja. Lol, pur Alice. Sådan her, jeg kan... Hey, skal jeg våben, mand? Nå, jeg har to våben, altså. Og hvad står der? Pur Alice. Undskyld, jeg troede, du var dig. Undskyld. Jamen, kan vi skyde hinanden, hvis jeg ikke? Jo, det kan man godt, når det er på ekspert. Jeg kan ikke forstå... LOL, what the hell? Hun er dårlig. Okay, lad os klare på ekspert. Lol, det ligner, som om hun fabber. Men det er fedt, at man får sådan en ny våben herinde. Hvorfor er jeg langsom i det her? Han låser døren. Hvorfor kan jeg ikke løbe? Hvorfor går jeg kun? Nå, det er fordi, du har meget lidt liv. Du ved, du kan ikke flyve i spillet, Harmon. Nå ja. Undskyld. Nå, nu er jeg hurtig, tak. Jeg tror, det er en god idé, vi har en palet, den her. Nej, jeg ligger. Hvorfor? Okay. Musen, den lagger. Stop med det der. Sådan, den lidt, hvor er jeg henne? Der er jeg. Hvad sker der? I kan ikke dreje musen ordentligt her. Hmm. Nu er lige to smule, sådan der. Alle dørene er låst. Oh, what the fuck? Nå, sådan der. Okay, nu ser det vist ud til at fungere. Let's get the fuck outside here. Hov, der er et eller andet her. Hvad er det? People are disappearing, locals are blaming the cult. Alright, bitch! Fanden, nå. Boom headshot. Hey, sorry. Kan vi komme ud over? Gå ind, og så springer jeg derud. Når du er ude. Jeg er jo. Oh, boomer. Det er, hvad hedder... Guys, det er faktisk... Det her, det er faktisk let nok på ekspert. Oh shit! Fuck! Oh, it's nice undhed. Det er kommet to til herren. Time to move, let's go! Sorry. Hvad sker der? Hvorfor er jeg sådan helt blå i den nu? Er det fordi, jeg er ved at dø? Der er sådan en... Nej. Hey, men hvad flykker på? Sorry. Men det er sjovt, at jeg vil stikke liv af dig. Lol, gør du ikke det? Hvordan kan du så Tommy hen i hvert fald nede? Men det er nogle fede våben, der er inde i det her mod her. Yeah. Eller jeg mener... Fuck, der er fucking mange. Nu er jeg nede. Jeg skal nok hjælpe dig lige om lidt. Help me. Okay, hvor er du henne? Det er svært at sige. Nej, fuck! Hvem bliver jeg taget af? Okay, vi kan godt tage den på lidt. Okay, vi tager den på lidt. Hvad fanden laver du dårlig, mand? Nej, det er musen, der er irriteret. Det er musen, der er irriteret. Nu hjælper jeg, ja. Så. Fuck, man! Screw you, niggas. Godt. Nu er vi tilbage igen. Og nu kommer tank, sikkert. Nej, fordi vi... Vi har jo skiftet til lidt nu, jo. Tak fordi I ventede. Dumme svips. Oh, shit. One. Bare løb. Åh, for helvede, man. Han står med dig, du. Guys, jeg har fundet det. Bare følge for mig. Okay, kom så. Lalalala. Den er efter botten i stedet for. Everybody is... Nu! Du gik den forkert. Eller, ja, du gik den forkert. Ja. Hallo? Hallo?
Hold. Åh oh, nej, det går galt. Hold, hold! Jeg går lige, du låser døren. Vi hjælper bare tank. Nå, vi kan ikke lukke nu. Nu! Nå, vi tanken. Oh, what the fuck? Kan vi skyde den? Ja, vi kan ikke skyde den, vi skyder døren lige nu. Den dør nu. Lol. Ja, yeah, stop shooting me, fucking lort. Jamen, okay, jeg åbner døren her. Luk den. Nah, Tom. Hvad laver du? What the fuck? Jeg åbner døren her. Åh oh, nej, nu skal vi se det helt forfra. Kan vi ikke skip det? Hey, hold på sær. Nej, det kan man ikke. Jo. Man kunne, tryk på X eller Z. Lol. Ja, yeah, hvad er det med det? Ja, det var mere, så kunne man sige, let's go! Nå! Oh. Lørd, velkommen til det Levithavn. Men det virker bare ikke. Det siger ikke noget. Nå jo, det er fordi, vi er for langt væk. Ja, vi... Nå... Lol, take a break! Åh, altså, tak, pretty boobs! Nå, så er den her. Nu tager vi lige våben her. Ej, jeg gider fandme ikke lettere, lort. Har vi ikke dobbeltskud? Hvor er den henne? Tak. Åh, fuck, ja, what? Så skete der? Oh shit. Hvorfor skete der? Ja, mor. Der er smoker. Smoke weed every day. Jeg kommer snart ned, mor. Ja. Wow. Oh, nu må jeg lige åbne den her. Hallo? Hallo? Der er ikke noget herinde. Ass. Like ass. No. Stop the friendly fire. No. Det var sjovt. Stop the friendly fire. No. Der var alle uenige. Du mod en. Det er altid det er lukket, altså. Jamen, nu skal vi ud. Lalalala. Oh, Mads og Jakob. What the fuck? You are a great bot. Yoko er nede. Ja, du er også Yoko, eller hvad? Ja, jeg er også Yoko. What the fuck? Jeg er What the fuck? Jeg er ved at bestå mig. Sådan er. Ja, den er klar. Har vi en uendelig skud i det her? Ja, men de her pistoler har vi. Ja, yeah, jeg er uendelig skud, nice. Det. Lol, I'm about to die. Kan vi egentlig give, hun hedder Yoko, et eller andet? Et loss i hovedet. Ja, så kan vi give hende for eksempel sådan en, hvad hedder det? Kan vi give hende, i de der stikpiller der, eller hvad fuck de hedder? Jeg har et. Nå, det er meget. Det hedder ikke stikpiller, fuck er det, jeg siger. Jeg snakker en heroin. Nej, en adrenalin shot. Adrenalin heroin. Kan vi bunny hop? Bunny hop. Lol, du hopper, men du kommer ikke nogen vejen. Fuck, kommer de op af os? Nej, det gør det ikke. Oh fuck, Hunter. Prøv at se, han har en bredere røv end min mand har. Hvorfor? Skal vi hernede, ikke? Shit. Er der noget hernede? Er der noget hernede? Ej! Oh fuck. Chucky. Hvor? Help me! Thank you. Der er også en shotgun til mig. Hvor er I henne? Hvorfor tager I hen? Hvor tager I den vej? Nå, jeg har det våben, der står. Der er shotgun her. Nå, til tage den. Ja, det eneste jeg har brug for, det er skud. Eller det hedder ikke skud. Det er... vi ikke tage våbenet, Christian. Nej, jeg har. Jeg har våben. Har du et våben, Hammer? Ja, jeg har også våben, men kan jeg ikke skifte til dobbelt? Vent. Jo, det kan jeg godt. Are you crazy? Jeg elsker lyden af shotgun, hvor man bare... Yes, det er derfor. Jeg synes også shotgun er min yndlingsvåben. Okay. Hey, Christian. Au! We got this apartment, dude. Reloading!
Så er du den zombie, der fløj? Ja. Ja, det tror jeg. Åh, lad være skyde mig. Undskyld, jeg kan ikke lade være at dværge til at holde varme. Oh shit, åh, fuck, ja. Åh, ja. Lol, Witch er penis cupcake. Ja, det er også det, et vist... Oh, sorry. Hvornår kommer der have? Jeg troede lige... Det ligner bare ikke Witch, det der. Nope. No, it's gonna be all my bad. Hvad er det her? Hvad er den? Hvad er det? Det er den her, jeg har taget. Det er sådan en pind. Nej. Nej, jeg vil heller ikke have. Jeg har min dobbelt. Hvorfor kan jeg komme ind? Nå, det skal dukke. Du er fadret, fledret, fedret. Hvad fanden? Hvorfor skal vi dukke os, det vil jeg til? Der er bedt. Jeg spurgte Tommy om ender! Ah, thank you. Har du skudt den? Okay. Ej, det er op. Op på taget, what the fuck? Oh, sorry. Ah, oh, fuck! Hold. Autosave. Jeg har ikke lige nogen liv her et eller andet sted. Jeg kan mærke, at der kommer en masse hårdt lige her. Gør det det? Er der ikke liv? Næh. Okay, vent lidt Jeg ved ikke, om jeg skal tage... Jeg ved ikke, om jeg skal tage... Jeg har til dig. Hva? Åh, oh, tak. Jeg ved ikke, om jeg skal tage ved noget, der hedder motorsævn. Prøv at gøre det. Jamen, jeg har ikke evig af den, eller er det? Næh. Nej. Okay. Nå, jeg vil have mit dobbeltskud. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Jeg er ligeglad. Kom on. Let's go. Skal vi ikke have... Nej, vent lidt. Skal vi ikke have... De der jerrycans med? Nåh. Oh, fuck! Nå, lad os. Chok, jeg fik et chok. Lad os have dem til FC fra os. Hey, man. Ain't got no reason but shoot me. No. Hej, Borg. No reason to shoot me, no. Hold da en der. Okay, jeg skal nok lige lade være med at gå alt for langt fra mig. Tank! Hvis på mig, ja. Okay, jeg er lige glad. Nå, jeg gør lige, du starter, når den er død. Prøv lige at gå herned og kigge. Se om der er en bedre våben. Ja, det kan jeg godt. Okay, jeg tager ikke lige gå... Nå, der er en trappe ned. Kan du se noget? Jeg kan godt lide, at hun følger efter mig kun. Der er ikke en ski. Der er ikke en ski. Er det ikke det? Der er noget her. Åh, det kommer nu! Ah, fuck! Hvis det var ikke... Kaste, hvis du var derhenne, så skulle jeg hurtigt gøre det her. Ja. Yeah. Oh, hell yeah. Prøv at se, de kommer bare ned mod trapperne nu. Nu dør de bare. Det var fandme godt at kaste den, faktisk. Se, nu kommer de bare og dør. Ja, no. What the fuck? You are, yeah, no. Har vi ikke flere af de der jerrycans? No. Nej. Er det? Eller? Kan vi tænde for den? Nej, det kan vi ikke. No. Hey, sorry. Ain't gonna happen. All right. Way to go. Way to... Oh, hell no. You wanna watch where you're shooting? Nope. Nope. Lol, havn? Mm. Nej, goddammit, det virker ikke her. Okay, prøv at til næste bane. Jeg skal lige vise dig noget på en tidspunkt. Hvordan nu man til at få sin lygte? Jeg prøver F. Er det F? Der er en skovl. Lol. Er der nogen, der har lyst til en skovl? Nej. Jeg har min modus. Nå, det er hammer, så kan jeg lige grave lille jyllænder. Åh! Oh, der er... Er det Fribble? Åh, oh, nice. Det er fib. Så kan vi genopleve.
Og hvad er det? Nå, er det skov? Det er den der skov igen. Hvor skal vi herind? Nej. Jeg tror, vi skal den her vej. Hvad står der? Road closed. Det er kom fra. Var det det? Jeg tror, det er her, vi kom fra. Jeg kan lige komme tilbage. Ej, er det her, hvor vi kom fra? What the fuck? Men i Canada skal måske. Nej, det tror jeg ikke. Hvad fanden skal vi så? Skal vi herind? Måske den her vej. På mark. Hey, it's short. Hvorfor skal vi ind? Jeg vil sige den her vej. Bare følg efter os herude. Okay, kom nu. Der er en sæd. Eller en note. Hej. Nej. Nå, det står der i noten. Gør det ikke? Ej. Oh, fuck, hvad gør jeg? Yeah, ah! Jeg går ikke på vel. Det kan bare smadre Joko, jeg er ligeglad. Surprise, motherfucker. Det siger han hver gang, der kommer en eksplosion. Surprise, motherfucker. På marken her. Nå, lad den her. Det er vej, ja. Ah. Åh, der er mange zombier lige her. No. Okay, jeg går lige tilbage lidt. Oh fuck, ja. Oh, jeg kan ikke lade gå foran. Fuck, den fælles. Han løber ret hurtigt uden arm. Jeg kan godt lide, at der ikke er noget musik. Jeg kan godt høre musik. Jo, jeg er nødt til at hakke. Kommer I? Eller? Nå, oh, fuck. Spørg bag jer, der kommer en top. Ja, vi kommer nu. Rolig nu. Lol. I mean, you look fine. Så, kom så. Oh, yeah. Hvad er det herinde af? Er det noget herovre? Ja, ups. En trillebør. Er der en zombie? To zombier. Tre zombier. What the fuck? Nå, hey, vi så mødes vi. Hvordan kommer vi op af? Nå, hvordan det kom du ind? Nej. Nå, Christian, han er... Der er en dør ham. Åh. Oh. Jeg kan lige bare hakke løs. Der er en dør her. Det gik jo bare ikke. Lol, der var den røde dør. Jeg tror, at den lås, den bliver åben på et eller andet tidspunkt. Vi skal herop, guys. Oh, yeah. Ooh. Ah. Så man prøver at hamre gå over til der. Nå, okay. Har man prøvet at gå hen til det der køleskab der? Ja, let's go. Nå, der skal ikke skide. Lol, what the fuck? Au, hey, hvem fanden lever I? Ah, så er det, what the fuck? Hvad skete der? Nå, jeg troede lige... Hvad sagde du? Han løg, jeg kan lige, du blev bange. Jeg troede, det var Joko, han kom bare, så troede, det var en jockey eller sådan noget. Ja. Jeg kan huske, det var, jeg så den første gang, der fik jeg en chok faktisk. What the fuck? Oh, kom shit. Man. Wow! Au. Det er Sparta! Sparta. Madness. Yes. Oh fuck. Sådan der. Der er ikke noget her. Jeg går lige ved ham. Jo, der er noget her. Hvor? Hold, kan du komme ned? Lol. Ja. Sådan der. Kom nu videre, sådan der. Lalalalalala. Jeg går lige Joko, hun sidder alene. Går hun af, Fredrik?
Get the fuck inside. Og sæt over, Christian! Ja? Okay, de var herovre hele tiden. På marker. Så. Aflømstolen. Jeg går lige der sådan noget cool, og så griner han. Nå, vi skal have noget. Øl. Nå, er der noget her? Nej. Nå. Lol, jeg griner nu Christian beskyttet. Nå, no, vi må ikke komme ned. Lol, du er fanget. Nå, der. Nej, hey! Fuck, man, fuck. Det er en lille bowl, ikke? Nå, nå, lige meget. Spooky. Jeg tror faktisk, jeg mister livet det der, Christian. Okay, må jeg lige, skulle slå dig en gang på vent. Hvis du lever det der. Nej, prøv at skyde mig. Nå, okay, jeg gør ikke. Nej, det er ikke. Jeg prøver at slå mig. Nej, jeg mister ikke liv. Der er friendly fire på. Yeah. Jeg vil gerne lige oplade min, hvad det hedder, min motorsav. Oh yeah. Hey, nice. LOL. Killed the most infected. Er det i botten, eller hvad? Ja. Om bare for fuck. Hvis der did the most damage to tank, det er dig, Tommy. Ja. Yeah. Oh, mm, så tager vi en cookie. Mm. Your daddy gave a good survival. Jeg skal snart ned her pizza. Pizza. Ja, jeg får det nu. Guys, har I spist? Nej. Ikke endnu. Nå, ej. Men vi topper alle banerne. Hvad? Vi topper alle banerne. Top, top. Åh, oh shit, det kommer til at tage tid. Nej. Yeah. Okay, så vi mangler 6 baner, mand. Ja. Det når vi. Jamen, hvad spiser du? Cookies. Så når vi det ikke. Jo. Kom nu. Det tager os på en evighed, mand. Retarder. Det tager 100 år en sommerdag. En retard 100 år en sov. Og hvad så? Og hvad så? Wow. Det er ligegyldigt. Det er fuldstændig lige meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ligger, ja. What the fuck? Oh. Fuldstændig. Mom. Lol, ham er der ikke inde. Er jeg ikke? Ja. Er der ikke? Åh, nej. Lol. Det der stop, ikke? Kom ikke ind med mig. Lol, du er stadig med mig. Nu er der inde. Joko. Jeg kan godt lide amoret lige der. Ja, man kan ikke sørge det, kan man det? Ja. Eller jo, man kan godt tage det. Yeah. Ja, det kan jeg ikke. Jo, prøv lige. Kan du ikke? Nej, jeg har 600. Jeg burde have 700 i skud. Det har jeg, kan jeg ikke få. Når den er blå, så skal du, kan du klikke i det. Jamen, det kan jeg nemlig ikke. What the fuck? Lol, Christian, hvor du ringer. Yeah. Du døde af ingenting. Nej, jeg er ikke død her. Fuck, jeg så det hvide nu. Hvad kan jeg lide? Jeg vil lige slå mig ihjel. No. Lol. Oh, come on. Nej, det er fordi, jeg har defense unit. Ah, hov, der er noget her. Goddammit, Joko, hvad fanden laver du? En skov. Kommer I, eller hvad? Hun går bare videre! Stå en stille for hende! Bare lad hende være. Hun er en dum bot. Sådan. What the hell? Den lyd. Kommer I snart, eller hvad? Yeah. Hvad laver Christian? Hvorfor går du den vej? Åh, shit, der er en om bag os. Der er et eller andet om bag os. LOL! Hvordan gjorde du det? Okay. Jeg skød bare døren. What the fuck, jeg prøvede at skyde, det virkede ikke. Chucky. Hey,
Ah, fuck. Ja. Oh shit. Lol. Den kravlede op, og så faldt den lige igen. Skal vi den her vej? Nej. Lidt spooky sted, det her. På marken. Og vi skal herind. Det her, der kommer tanker. Nå ja. Gør det det? Ja. Vi skal tage en nøgle fra ham her, manden her. Det kan jeg ikke. Eller har du taget den? Nej, prøv. Jeg har fået en, det er fordi, vi alle sammen skal være her. Og jeg fik en... Men jeg fik en, hvad hedder, granat. Eller ikke en granat, en hvad hedder de der smoke grenades ting. No. LOL! Hvad fanden? LOL! Hvad laver den? Slow motion. Jeg har en, den. No! Jeg kastede den! No, den har man, du hygger dig. Jeg sidder fast! Ah, yeah! No, why you badass? Ja. Yeah. LOL, what the hell? Kan jeg ikke lige få liv? LOL. Åh, oh, jeg har et liv! Holy shit. Ej, goddammit! Okay, så der. Christian, hvad har du lavet? Jamen, min mand er fed. Hvorfor kan jeg kun holde ét våben ad gangen? What the fuck? Fik du nøglen? Eller, nej, jeg fik ikke nogen nøgle. Men kan jeg ikke lige få... Sådan der, nu er der nøgle. Hvor skal vi hen af med den anden nøgle? Den er bare... Så vi skal tilbage med den. Kan jeg redde? Jeg kan redde Yoko, skal jeg gøre det? Ja, hvordan det? Nå, det er defibrillatoren, eller hvad? Ja, yeah. Bare gør det. Guys, hvem har taget nøglen? Det er lige, ja, før, ja. Det er lige før, du burde overveje at slå mig ihjel, og så... Det kan man ikke engang. Ja, skal jeg... Prøv at vente, kan jeg gå ind? Nej, det kan jeg ikke. Hey, hvad laver I? Du kan ikke. Der er nogen derinde. Og smoker. Jamen guys, vi skal den der vej, vi skal tilbage igen. Tror du det? Skal vi det? Ja. Hvorfor... Tør Yoko den vej så? Ja, der var sådan en rød dør. Skulle vi hen til den? Det er fordi hun er en dum bot, der... Hun er en dum bitch. Der bare går. Hun er botfucker. Lol. Men jeg kan huske der, hvor Tommy han skød den der smoker der, det skal vi hen måske. Ja. Yeah. Nå. No. Yeah. Det er godt, hvad? Hvem havde nøglen? Var det dig, Tommy? Det var mig. Men jeg tror, at den åbner lige meget, hvad? Hvem der tager den. Nej, jeg tror jo. Ikke. Ej, ja. Det? No. Sådan der. Du ved godt, du kunne åbne den, ikke, Christian? Hell no. Hell no. Og jeg kan få okay, jeg har defibrillatoren. Giv den til ham. Er du sort og hvid? Ja, nej, jeg er ikke sort og hvid, men jeg har kun et liv tilbage. Okay. Det er også lige nogen, der tilføjer mig lige pludselig. Lol, jeg får et liv. Åh, hjælp! Sådan der. Tak for det. Ja. Lol, det lyder som om han har været i bade. Det gør han. Ja. Yeah. Lol, jeg kan skyde ham, det virker ikke. Nu håber jeg, at min yndlingspistol er her. Lol, jeg kan høre et eller andet. Lol, jeg kan høre noget godt musik. Dejlig musik. Lol, hvad er det? Man kan trykke på den. Jeg synes, det er sådan noget spygge, jeg mener spooky musik. Hvad er det? Free graves are empty. Hvad står der? Hvad står der? Free graves are empty, the one is filled. Okay, bare tag den, bare tag den. Hvad står der? Der står, free graves are filled. Eller, free graves are empty, one is filled. I feel good. Hvad står der? Hvor ser du det hen? Jeg trykkede på den der tombstone. Står det? Ja, der stod et eller andet free graves are empty. One is filled, og så stod der noget andet, jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Åh. Hvordan kan du så det? Vi stod der lige før. Uh-huh. Er det fordi, vi skal grave? Er det fordi, vi skal grave, måske? Nej. Vi er ikke muldvarpet. Er du sikker på det? Tryk. Hvad var det, vi skulle? Vi skal tilbage igen. Eller vi skal fremad igen. Nå, hvordan det? Jamen, vi skal tilbage igen. Kunne du ikke se det, Tommy? Nej, jeg kan ikke se det der. Oh, fuck. Jeg havde den ellers lige foran.
Jeg har aldrig rigtig forstået de her ting, man kan klikke på. Der er også lige pludselig en avis, man skal klikke på. Eller jamen det er bare nyheder. Det er bare sådan nogle nyheder. Eller kan du bare se, hvad der står der? Ja. Nå, hvad for? Jeg kan ikke. Altså, når jeg klikkede på dem, så stod der et sådan nogle tilfældige informationer. Det virker kun på bærbare. Men med at for eksempel, at når man trykkede avisen, så... Oh. Når man trykkede avisen, så var det, at den bare... Hvad der hedder? Så var det bare, at den sagde, at folk mente, at det var sådan en kult, der havde gjort det. En kult? Oh. Er det sådan en legitrik kult? Ja, nej. Hvad er det for en lyd? Oh fuck! Vi skal have en af! Ah! Oh nice! Du er hurtigt. Jeg er oh yeah. Lol damn, they broke. How do we open the front jo, door? Jo, hvad skete der? Wow, hvad skete der? Oh shit. Hvem ramte mig? Hvad var det? Nå, no. No, Hunter. Guys, hvem døde? Lol, du døde, Chris. Hvad jeg har et DVD-unit. Oh shit. G-unit. Oh. Ja. Hvorfor hopper du også derned? Nå, vi skal derned. Nej, vi skal ikke. Skal vi det? Jo. Er du sikker på det? Vi skal have det hernede. Ja, det er op, vi skal dernede. Hvorfor går du til Danmark? Nå nej, jeg vil gerne dø. Jeg var sort og hvid. Nå. Men jeg lå. Oh, sorry. No. Der er en boomer her. Lige der. Er det det? Nå, du fik den, eller hvad? Det var mit lige, der boomer. Hvor er de? Nå, der er det. Oh fuck, pas på! Ah! Kan vi tage dem? Nej, det kan vi ikke. Mystery nukes. Jo, ja. Hvad nu? Der er ikke noget. Hvad er det? Oh shit. Jeg trykker lige på en knap. Åh oh, ja, får vi lys herinde. Yay, nice. Yay. Hvad skal vi nu? Nå, nu ved jeg, nu skal vi tilbage igen. Hvad er det der her? Der er en gildpakke her. Er det der? Tag den. Ja. Yeah. Vi skal ikke bruge den endnu, men bare tag den. Oh yeah. Bitch. Men har du spillet helt gennem hele spillet, Christian, eller hvad? Hæ? Har du spillet gennem alle banerne i det her? Jo, nej. Vi har ikke klaret det helt sidste endnu. På marken. Hvor skal vi hen ad, Christian? Ja, på marken. Vi skal den her vej, ja. Hvad helvede er det? Hvad er det for en lyd, det der? Det lyder som en æsning, ikke? Are you ready, guys? Hørte I den igen? Ja, jeg var tryg. Der er en... You have to kill derinde. Åh, hvad skete der? Nå, okay. Stor stemme. Oh shit. Nu er jeg bange. Nå, jeg er bare rapet nu. I got a bad feeling about this. I got a bad... No. Lol. Lol, det er fandt. What the fuck? Skal vi... Oh, jeg nåede lige for boomeren. Nice. Oh yeah. Ja, Oh fuck, shit! And oh. Whoa. Oh, sorry. Det er for en dør. Dør? Nej, jeg tror ikke, vi kan gøre noget der. Oh, fuck. Shit. Så godt, når vi ikke når til. Lol. Det er fandme easy på easy mode. Smoker. Jeg kan ikke lige se noget her. Jo, det her. Jeg kan ikke se en skid her. Oh fuck! Oh my god, der er hjælp! Jeg har fundet døren her. Hvor? Oh fuck! Jeg kan ikke se noget. Okay, hvis vi bliver ved med at skyde, så kommer der faktisk lys. Yeah. Nu, jeg flere skud. Jeg kan godt bruge nogle skud lige nu.
Ja. Samme her. Hey, åbne. For helvede. What the fuck? Gå nu ind, Christian, så vi kan smadre. Alright. Ups. Jeg er på her. Jeg ved ikke, om man kan dø. Jeg har vandet. Okay, det kan man ikke. Oh, jeg har en health pack. Hvad er det health pack? Vi skal sende vej, ladies and ladies, man. Ja, jeg er på vej. Er der bare... Sig lige til, hvis I finder et våben eller sådan noget. Jeg får det våben. Hvor? Jeg har det i hånden. Shit. Oh shit. Så der. Nå, Tommy, kom, hvor er du henne? Jeg er lige bagved dig. Okay. Jeg har en healpack. Nå, har du det? Jeg giver dig bare liv alligevel, tænker jeg. Nå, oh fuck, okay. Oh yeah. Er det måske en dårlig idé? Nå, lige meget. Fordi er det nu kørt bare hele tiden, den her. Hvad for en vej skal vi? Der er... Pipebomb. Sådan der. Nå, kan man gå... Kan man stille ikke liv? Det er den der vej. Nej, jeg mister ikke liv, om bare. Lol. Okay, men så går vi lige videre. Kan vi komme op? Jeg tror bare, du skal en anden vej. Goddammit. Oh shit. Oh, en tanker. Oh shit. Jeg har en Nej, ikke meget. Hey, fuck you. What? Nå, nu er der. What the fuck? Okay. Go. Jeg elsker musikken, når tank kommer. Mm. Det er sådan noget korsparty musik. Nul. Ej, jeg kan godt bruge et våben lige nu, come on. Læg våben hernede. Jeg tror du var ved at dø, da du hoppede derned. Der er ammo her, guys, der er ammo her. Jeg skal lige se, om der er noget her. Åh, oh, jeg får en health pack. Guys, der er ammo her. Awesome. Goddammit, er der ikke nogen, der kan smadre det her? Nej, det kan jeg selv. Okay, endnu en health pack. Jeg har fundet en health pack hernede. Cool, guys. Skal vi gå den her? Jeg har allerede en i forvejen. Kan ikke lige tage en, så... Jo. Hvor er den? Derovre. Der. Og der. Jeg har allerede en, what the fuck? Nå ja, det havde jeg jo også. Goddammit, Christian, kom herned, din bitch. Jeg kommer. Åh, væk! Tag din gratis forbrug af health pack her. Hvor er I hen? Hernede! Kan du ikke følge mig? Hernede. Hvor er nede? Hernede! Hvor er det, kom hernede? Ja. Den er herovre. Nå, det er også. Så. Oh, yeah, jo. Fuck, jeg føler mig godt nok træt, man. Gør du det? Gør du? Gammel, man. Han er til at sove. Oh shit, spit. Hvorfor kan jeg sige, jeg er ikke så meget liv, faktisk? Ja, til jeg er helt i op. Kan ikke lige give mig selv liv? Hvor er der noget kommet til her? Sådan der. Åh ja, her. Oh, smoke on me. Yo. Wait, vi skal bare følge efter du shield. Skal vi det? Ja. Yeah. Okay. Ja, de ved hvor safe house er. Ja, jeg tænkte også lige her. Nå. No. Oh, nice. Jeg fik lidt bedre våben. Skal jeg hele vores shield, tænker jeg? Nej. Nå, fuck. Og hvad er det? Skal jeg gøre? Det er det, jeg gør. Fik lige en defib. Jeg får videre, hvor fanden er henne? Jeg er her. Åh, oh, jeg troede lige Christian var bag mig, så var der bare en zombie i stedet. Fanden, jeg kan ikke se en skid. Åh. I er bare fuldstændig et helt andet sted. Ja, yeah, bare følge efter bot. De ved altid, hvor safe house er. Ja. Som om, at
botsene, de kan lugte safe house, hvor de er henne. Ja, det er wallhack. Ah, fuck! Yeah. Jeg er sammen over mig, for jeg ved, at dø med her. Sådan der. Kom nu ind, Christian. Er vi her allerede? Ja. Yeah. Hvad mener du, vi allerede er? Nå, vi allerede er, hurtigt siger. Hvorhen? Hvad mener du? Med her. Safe house, eller hvad? Nej, lige her. Med det der langt, og eller det hvad? Er det dernede? Nej. Nej, det er bare et skovl dernede. Åh. Oh. Hvad er det, når en crow er? Hvad laver du? Ah! Jeg fik et chok. Nå, hjælp! What the fuck? What the fuck? Hvordan døde du? Ja, det var fordi jeg faldt ud af kløften, umiddelbart. What? Jeg så ikke engang kløften, what the fuck? Hvordan kan jeg blive rescued? You will be rescued soon. Hvordan det, når jeg faldt ud af kløften? Lå. Der er en hunter derude, pas på. Ah, what the fuck, man? Det er sgu mega dumt, what the fuck? Okay, pas på med ikke at gå ud over kløften. Jeg kan slet ikke se den overhovedet, faktisk. Du var mega det var sådan usynligt. Okay. Kan jeg ikke lige overleve, indtil I kommer hen til det der... Yeah. Yeah. Og safe house. Ja, jeg bruger lygten i stedet. Jeg bruger ikke den. Pas på. Okay, ikke noget. Det er sgu da mega dumt, mand, hvis fanden. Jeg får på forvirret. Bare pas på med at falde ud over en kløfte. Ja. Yeah. Christian var lyst til at sige no hele tiden. Bomago. Er det ikke den, der man siger? Jamen, Christian, husk at bruge lygte, hvis du ikke gør det. Nå, jeg ved. Pas på, at vi ikke falder ned. Jeg kan bare ikke, man kan ikke se ikke sin skid overhovedet. Nej, det er svært at se. Her. Jeg kan godt lide, at bånden er forvirret. Lå, hvad det for? Nå, der er os. Hunter. Som ikke ligner en hunter. Ja. Er det lige der en anden fra... Hvor er det? Har vi snakket? Lort. Lort. Bare sove, mener jeg. Ja. Den her vej. Ja, vi er klar. Hvad fanden laver hun? Hun er helt derhenne. Ja. Hvis hun nu kommer der helt op imod jer. Ja. Åh. You are dick, bitch. Gå nu videre for helvede i stedet for det der. Jeg kan godt lide, at hun bare står og smadrer zombierne. Jeg kan godt lide musikken. Okay, jeg kan ikke høre noget musik, må jeg indrømme, men det er sådan noget bare... Det er sådan noget spøgelsesmusik. Ja, sådan noget lignende der. Og nu kommer musik, ja. Nå, nu kan jeg godt lide musik, ja. Nå, resten af. Jeg lov forsvandt den. Nej, nu får jeg begyndt den igen. Hvorfor? Åh! Jeg blev ramt i søen. Ej, goddammit. Sådan der. Lol, hvem er det der? Nå, det er mig! Det er dig. Lol, hvad laver hun? Nu ser hun laver. Der er kommet fra. Nu er det bare mørkt. Hvad sker der? Hvad? Ja, hold en kæft. Mig. Nu ser hvad hun laver. Hun vil gerne gå videre, men det kan hun bare det ikke. Hack, ja. Og så, lol, hun hackede lige pludselig. What the fuck? Vi skal den vej ned, Christian. Kan jeg ikke gå videre? Jo. Når man så videre deroppe, hvor jeg var hen før? Nå. Jo. Vi kommer bare hen senere. Nå. Ja. Yeah.
Jeg kigger som zombie nu. awesome våben. Jeg kan bare ikke se noget fra Christian nu. Christian, jeg giver lige nogle piller. Åh, oh, fuck! Hold nu faldet ned! Jeg røg ned i hullet, hvor du fået. Ja, yeah. Christian også, tror jeg. Åh, oh, shit, den der hegn der. Hey, det er jeg. Nej, ikke igen. Tror du, den her vej er det? Går vi ikke den rigtige vej, Christian? Jo, du gør. Tommy, du går den rigtige vej, tror jeg. Ja. Jeg banker på døren, men der sker ikke noget. Hvad for? Nej. Og hvad er det? Åh, det er ham der, fyren. Lidt creepy. Nå, kan du ikke skyde ham? Så prøv, hvad laver han? What the hell? Ja, snart! What the fuck? Løb! Holy shit. Ja, yeah, okay. I'm black again. Jo. Hvad skal du nu? Hvad skal du? Det ligner, du gik den rigtige vej. Og man kan bare ikke se et skid. Ja, yeah, okay, mor. Nej, det er lidt svært. Ja. Yeah. Hov, gå efter Yoko. Hvor er du hen, Hammer? Hvad der? Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg kan ikke rykke over på mig selv. Eller jeg kan ikke se... Jeg er på Rochelle, hvad der er. Ja, ikke også? Prøv at kigge på mig, Hammer. Dig? Prøv at se hende. Jeg ved også det, siger. Hvor nu går hun til mig? Ja, hun er over ved Tommy lige nu. Kan vi ikke gå den her vej? Jo, gå efter Rochelle. Gå efter Rochelle. Hold nu der! Gå efter Rochelle, tror jeg. Nå, men så bare det her kukkelukker. Hent den her skal vi i hvert fald ikke. Det er lige... Nå, hun flyver! Nå, det går ikke med. Hun laggede lige. Se, hun flyver! Hvor kan man ikke få den skubbet, mand? Men jeg ved ikke, hvad skal man den her vej? Tror du det? Skal den her vej? Lå, hun gik ned! Nej, det skal du ikke, det skal jeg ikke, det skal jeg ikke! Så døde hun! Nu skal I klare jer selv. God luck. Det kan jeg lære dig, mand. Christian, du har en økse, du kan åbne den her dør. Ja, no. Jo. Tror jeg ikke, Man kan bare ikke se et skide. Nej. Jeg tror, vi skal den vej. Vi skal over sammen, der dyven der springer i luft. Jeg ved ikke, hvordan I kan se noget. Hå? Ja. Du skal bare kigge først, Biff. Nej, men jeg kan jo ikke se... Nej, men det er mere, jeg kigger jo ikke se noget, kan I det? Jo. Er det? Jeg tror, vi skal den vej til Norros. Hov, om bag dig, Tommy! Der? Nå, nej. Nå, det er jo ikke det, jeg tænkte på. Nå, hvad var det så? Ja, men hukker op igen. Nå, det er lige meget. Nå, okay. Ja, du bestemmer selv, det var op. Der er deep video, det her. Der er en radio. Tom, det er defeat unit her. Hvis jeg har det, hun. Sig, står der ikke noget? Lol. Lol. Så er der fest. Ja. Men Tommy, prøv at gå op igen. Hva? Åh, oh, fuck! Wow! Oh shit, man. Det var på grund af radioen, tror jeg. Jeg var lige blandt spil. And the moves. Men prøv at gå tilbage igen opad. Fordi jeg så en eller anden vej om bagved. Vent lige. Hvad? Det skal man også gøre, når man har en zombie apocalypse. Så er det sådan, at mor kommer og siger, Christian! Så er der, ja! Lol, ja. Christian, du larmer for meget. Når man skyder der zombie. Undskyld, jeg skyder lige zombie nu. Men prøv at gå op igen.
Tommy. Hvor er jeg henne overhovedet? På der. Det er jeg. Puk op. Nej, ikke. Nå, det er jo lige meget. Den har jeg op, eller hvad? Nej, bare gå efter Christian, tror jeg. Nå. Jeg forstår, det er den her vej. Hvad var det, du gerne vil vise mig? Nej, det er jo lige meget, det er lige meget. Ja. Åh, tak. Så. Nu går jeg dø igen, farvel. Nej. Høj. Ja. Det er også det, jeg tror, man kan gå igennem der, det kan man nummer ikke. Okay, hvad siger du? Hvad laver I? Skal I åbne døren? Åh, oh, fuck, chok. Ja. Jeg kan godt lide musikken. Musikkerne. Tag alle i orden musiksmag, du. Ja. Oh my god, hvad er der, Christian? Tommy. Lol, hvad er det? Hvad er det? Ah, lol, det er os. Lol. Nu er det toilet. Lol, nu er du dør her. Det var vores visum for at gå videre. Det var sig selv, eller hvad? Ja, vent lidt. Ja! Yeah. Christian, oh, Christian, vent lidt, vent lidt, Christian. Ja. Hvad er det, vil du sige? Yo. Hey. Undskyld, sådan der. Okay, let's go. Oh my god, den er vej. Vi kan gå og hoppe ned. Ah, det skal vi ikke. Ja, vi kan til den her vej, tror jeg. Ja, yeah, guys, også den her vej. Nå ja. Hvorfor s... You are shooting me, yeah! Hvad er det her? Eller hvad er det herovre? Nå, det er da lige shot. Nå, sorry, jeg tog den. Nå, det er lige meget. Okay, hvad sker der nu? Åh, oh, det er en tanker, der spawner dig. Spawner den en tank lige der? Ja. Ej, ja, du har ret. Slow motion. Dem er lidt lop. One. For dem. Åh. Oh. Og der. Kan vi gøre sådan her? LOL. LOL, det gik efter mig måske, eller sådan noget, så jeg faldt den ned. Oh. Jeg skal ikke skubbe mig ned. Nej, holy shit. Hey, jeg fandt liv. Nice. Awesome. Jeg fandt lige noget liv. Jeg synes, det er lidt forvirrende at se det her nogle gange, når man spiller det her. Ja, det er rigtigt. Det kan gøre sådan lidt op i en øjne lidt. Okay, hvor er hun nede? Og fuck også hjælp, jeg skubber mig, ikke skubber mig, please. Lol, time to go to sleep. Lol, hvem sagde det? Det sagde, hvad der hedder, Hunter. Nå. Det er fordi, han er... Jeff the Killer mod. Jeg fandt et våben her. Nogen, der vil have det. Cool. Hey, Jeff, nå, det er bare... Hvad laver hun hernede? Ja, vi skal herned. NEJ! Oh shit. Pas på, der er en pas på med smoker her. Smoke weed. Okay, hvor skal vi ned af? Ja, længere ned. Og, eller noget. Længere er det siddende. Nå. Jeg blev lidt forvirret den vej, Christian. Ja, what the hell? Kan man ikke bare hoppe? Sådan der. Hey guys, jeg har fundet! Åh, så tank! Du er død, Christian. What the hell? What the hell? Der var noget synlig væk. Hvad mener du? What the fuck? Det er fordi, jeg prøver at hoppe fra den ene til den anden, ikke?
Så var der, hvor det her bare lige pludselig en synlig væg. Og så bum bum bum. Åh, oh, shit. Nå, fuck, jeg kan ikke se det. This sucks. Shit, jeg kan ikke se det skid lige nu. What the fuck, er der synlig væg, man? Hammer, hvorfor lukker du døren? Nej, jeg kan ikke se noget. Nå, der har man da helt krillet af Google. Sådan der. Ja. Yeah. Sådan der, nu kommer jeg ind. Et toilet. Åh, skal vi herind? Eller skal vi herind? Nej, vi skal derind. Åh, oh, jo. Se, du kan bare med lukkede øjne, man. Ja. Hun har spillet med mange online, så... Ja. Hun er professionel. Ja. Professionel bot. Shut the fuck up. Ja. Bort bort. Fucking suck, man. Jeg lukker lige døren, du. Lad os bare gå ind. Men er der nogen med os? Bare det der. Hvem sagde den lyd, den er? Det ved jeg ikke. Det var Christian. Nej. What the fuck? Jeg troede lige, det var inde i spillet. Nå. Det er lidt creepy, det her. Lol, det minder mig om spøgelseshuset i Tivoli. Ja, jeg kan godt lige bruge noget liv her. Vent lidt. Tivoli? Er der et spøgelseshus i Tivoli? Ja, nej, hvis vi løber bakken. Nå. Okay. Jeg kan godt lide den. I bakken. Nå, så skal der noget. Hvad kan I bedst lide? Tivoli, bakken eller palads? Bakken. Jeg kan bedst lide... Din mor? Okay, jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg kunne have været i Tivoli i Aalborg. Er det rigtig vej, den her? Hvad fanden? Nå, den vej kan jeg da ikke huske. Jeg tror lige, vi er blevet fanget, guys. Nej, vent, der er noget her. Det var Yoko, du fandt den. Hun er professionel. Lol, what the fuck? Hun er sej. Hun er wallhacker, man. Men hun er god til at dø. På marken. Døde hun, eller? Ja. Men vi er alle sammen vand. Jeg mener, jeg har en defibrillator. Nej, det har jeg ikke. Nej. Desværre. Åh, fuck. Okay. Kom, hun har en musik, man. Vent, jeg skal lige have liv. Hvad er det for en musik, hvor der havde, man? Nå, du har fået en gul over det hele nu. Nå, den ikke mere. Se, her har man Tommys ben, og det går, når han går. Jeg har sat det er om mørklet Dixon derinde. Det er et forkert vej. Hey, vent, hvad? Hvad skete der? What the hell? Jeg kan ikke tænde. Jeg kan ikke se en skid. What? Lol, det er ude på byen. Spawner vi lige pludselig her. What? What the hell? What the fuck, jeg er lidt så du det til Christian? Så du det, Christian? Ja, yeah, what the hell? Bare krill mørkt, nu ved jeg, hvordan de sorte har det. Jo. Bare bliver spawnet i sig her. Eller de blinde. Lol, yeah. Dit most damage to tank. Var det sgu ikke mig? What the fuck? Lol. Jeg står bare og brugte motorsaver eller sådan shit der mod tanken. Nej, det er ikke nok, eller hvad? Ja, jo. Men der er også skis, peeps. Nå, sikkert snart. Jeg kommer til at spille eller tabe. Jeg kommer til at tabe, Carlos, du ikke? Jamen, der røg noget ud. Over det hele. Du er spørg. Seng. På mark. Kom der, jeg kommer til at spille i seng. Hvad er glasur? Der er glasur over det hele i sengen, mor. Ja, yeah. Så slik du op. Damn, no, you care. Hvad står der? Did most damage to the witch? Det var Yoko. Yoko. Det er også Yoko. What the fuck, man? Vil lige. Er hvad? Hvad er det? Cirkusbygningen. Nå, okay. I cirkusbygningen, nej. Ja, jeg kommer snart ned, you piece of shit. Hahaha, jeg kommer, okay? Jeg kommer snart ned, you piece of shit. Ja, men det må jeg lige se, hvad der kommer.
I'm black man. Yo man. Nu er der et klip. Hvad fanden er der sket? Yeah, jeg har fundet en diffuser rail. Oh, et toilet. Men jeg kan ind i nu. Så er nu ind. Awesome. Hey, jeg har en ammo. Tøsegun. Hvorfor tror du, jeg ikke tog den? Jeg kan godt lide sådan en her. Lol. Den lyder sød. Det må lyde sød. Din mor sød. Oh my god. Lol. Det så underligt, da du prøvede at skyde. Men Harmon? Ja. Jeg leder dig til, at vi kommer længere, der kommer mere øbse om øbse. Tænk, hvis der er en boss herinde. Ja, et. Nå, ligesom, hvad hedder... Ham der, hvad han hedder... I Silent... Nej, ikke Silent Hill. Hvad hedder det nu? What the hell? Hvad nu det hedder, det der spil der? Cry 4? Cry 4? Nå ja. I'm a reload. No. I'm a reload. Bossen er faktisk nem nok i Cry 4, synes jeg. Hvad? Bossen er nem nok i Cry 4, synes jeg. Det kan være, det gør en svær, ja. Må jeg godt spoile spillet? Spoil? Hvad der sker? Ja, hvem der er på os? I hvad? Oh, fuck! Pas på. Det er Witch, der er bossen i spillet. Det er bossen i Cry 4, yeah. Okay. Vi skal ikke den vej. Eller vi skal ikke hen til hende. Nå, den røg igennem hende. Gjorde det? Se, hvad der sker. Hvorfor tager I den? Hvor er I henne? Hvorfor? Også en boomer! Pas på, Tommy. Nej, god. Ja. Okay. Oh fuck, hvad fanden sker? Hvorfor er det dig, der slog charteren i det, der gav en masse damage til den? Så er mit hit, du gør med skiltet. Nå ja, okay, Havn. Ja. Prøv lige at se her på skiltet. Pas på, der kommer mu. Mod dig. Så, men du skal bare sætte munden ved stangen. Lol, what the fuck? Ah, fuck. Jeg går lige med melodien. Det minder mig om Slender, eller Silent Hill. Er det ikke det, der er meningen? Det er det nok. Nå, no. Og er det den her kæmpe bane, vi ikke kunne finde ud af sidst? Skulle du huske det, Tone Rose? Åh, ja. Må heller lige tage den her. Men jeg ved, hvor vi skal hen. Nå ja, der er en hell. Kan du huske det? Ja. Hey, der er en våben her. Nogen der vil have den. Tak. Hey, hvad er det? Hammond, liggen. Vi vil lidt, sådan der. Vi får psykopater også med ammo. Awesome. Hammond, husk din hittepark. Nul. Du har ikke glemt din taske i skolen. Og en shotgun. Hvem vil have den? Det er fint nok med min her. Og vent lidt. Den der måske. Der er en hel pakke lige her. Det skal du ikke sige. Lad mig lige gå med det. Jeg bare... Tiu. Nå, det er en Gustav-våben. Lad Gustav-våben. Det er en gammel løgn. Yeah. No. Jeg tror, vi skal tilbage. Nope. Jeg tror, I havde stød på, hvor vi skulle hen af. Jo, kunne sige nu, hvor vi skal hen, forældre din bitch. Yeah. Så går hun derhen, okay. Så gør vi bare det. Jeg tror, jeg ved, når vi stiller mig, ja. Hva? Er det okay, jeg heler mig selv? Ja. Hvor skulle vi hen, for du ved? Ja, vi skal tilbage igen. Efter os. Nej, det er bare hende der Yoko, der hun følger bare efter mig. Hvorfor går hun ikke selv? Det er fordi hun vil have dig. Fordi hun vil have lidt Gustav. What the fuck? Nej, det er ikke noget, der er. Lads Lolle, hun teleporterede, what the fuck?
Skal jeg have det vejen tilbage her? Hvad det her? Den her vej nu. Ej, ja, det er den her vej. Goddammit, Yoko, nu er det useless. Useless? Hun er ubrugelig. Er der nogen, der vil have den her gun her? Hvad er det for en gun? Må jeg se? Ja. Her, den her. Det kan til hammeren. Nej, jeg har explosive, så... Nå, så vil jeg gerne have den. You nailed it, coach. No. Oh. It's a... Og der står skyder ind, de virker ikke, what the fuck? Hmm. Kan du huske vejen, Christian? Ja. Vi skal over til de der, hvad hedder det nu, lejligheder. Oh. Heat pack også. Ej. Vi skal over til de lejligheder der. Nå. Oh. Yeah. Hvor skal vi hen af så? Jo, Gabe Newell. Skal vi den vej? Tommy, Christian, pas på. Nå, ja. Oliver, kom det derovre. Skal vi den vej? Ja. Shut up. Det var det, der var. Jeg glæder mig så meget til at skabe pizza, man. Holy shit. Men det er jo fredag, du. Ja, der er jo hacker. Det skal vi fejre. Lol, ja. Med pizza. Med en ordentlig... Hvem vil ikke have lidt pizza? Det vil Gustav have. Men det er Gustav. Det skal du have til aftensmad, Gustav. Nej, men guys. Guys, ja. Nu når vi snakker om pizza, ikke? Lol, ja. Kom herop, lol. Jeg elsker pizza med ekstremt meget ospo. Åh, ja, samme her. Men så meget ospo, så bare sejler ned af det. Åh, du gør mig sulten. Ja. Du gør mig lidt. Okay. Du gør mig lidt. Du gør mig lidt. Du ligger i skrig. I skrig. Skrig. Hey dig, det er health pack her. Skal vi ligge i skrig med skrig? Guys, der er en health pack her. Det gør ham. Nå, du kan bare tage den. Eller... Jamen, jeg har. Tja, tja. Kill this grandmother, man. Hallo, vi ikke har nogen. No way. Nej, health pack. Nå, men har man bare taget den. Bare taget den, you sexy. Jeg har taget en. Nå, så tag en til. Nå, men så healer jeg egentlig mig selv, og så tager jeg den. Healer? Jeg healer mig selv, og så tager jeg den. Du må da ikke heal dig selv. Hvorfor ikke? Ikke healer. Kan jeg ikke komme over? Pis. Åh, boomer. Holy shit. Der er også et våben heroppe. Nu er der vel et våben også. Hvordan? Nå, der er et våben deroppe, hvor jeg var før. Hvordan? Hvad er sådan et våben? Det ved jeg ikke. Husk mig ikke, når Boomer kommer, så kommer julestippen. Nope. Der kommer ikke en træ. Lol, ja. Det er det seneste, han siger. Lol, ja. Og så bliver han sgu... Ja. Der er det der lejlighed, Christian. Wow, lejlighed. Skal I derind, eller hvad? Ja. Oh, Hunter. Ja, vi skal lige finde et sted, vi bruger. Au. Help me. Okay, yes. Er I alle sammen væk, eller hvad? Jeg er her. Skadday! Okay, ikke... Skadday! Kill that bitch! Thank you. Hey. I'm gonna die over here. Så da, vent. Nå. Tak. Nej, vi skal... Nej. Nå, hvordan kunne du lave? Vi kan lige så godt tjekke det hele. Okay. Sådan der. Jeg lader godt lige, hun tager en helt anden vej. Der er en hel pakke her, hvis der er. Oh shit, nice våben. Rent. Oh yeah. Nej, den er kun 150, det gider ikke. Det her sted her, jeg synes, jeg kender det her. Hvad er det?
Jeg mener nok, det er med i spillet eller ikke noget. Det er mere Harry Potter. Der er et awesome våben her. Reloaden. Se, det er sådan, at man gør i børnehaven. Wow. Og lag. Lag. Og det er et lag, ikke her. Guys, vi skal helt ned os. Skal vi det? Yep. Hey, der er endnu en våben her. Der er også en kæmpe våben hernede også. Nå ja, det er en Hey, jeg kan ikke komme videre, sådan der. Der er låst alle døre. Er det det? Nå. Hvilken vej skal vi så? Den her vej. Jeg kan ikke komme ud her. Lol, hvordan kom du ud? What the fuck? Jeg kunne ikke, jeg kunne ikke åbne over døren. Nå, guys, guys, den her vej, den her vej. Det var den her vej, ja. Nu skal vi op af, Hey, der er noget under bilen, hvad er det? Ja, yeah, what the fuck? Det er shotgun. Shotgun. Og hånd op, pas på. Det ser han også i går. Bare pas på med hånd også. Damn. Damn. Hot dogs. Eller hot dog. Hvad var nu den var den der? Chocolate and popcorn and gays. Huh? Mark. Hvad er det? Hey, skud! Ah! Åh, fuck, stop med skud mig. Hele værre. Det er godt, for lad os se, om jeg kan det igen. LOL, der er det baseball. Er det baseball bat? LOL. Prøv at se skiltet nu. Ja, advarsel. Det er en skilt med advarsel. Mumu. Nå ja. Det sker der med en, hvis man kører videre. Mumu. Nå, mumu. Mumu. Hvad står der? All parties permission required for entry into vehicle storage area, including law enforcement agency representative. Vi skal spille, vi skal ikke læse. Wow. Du får godt set. Hvad står der? Lol. 50%. Oh my god, det er Steam sale. Lad mig komme derind. Okay. Sorry. Ej, okay. What the fuck? Er det en McDonald's? Nej, hey guys, jeg har fundet en shotgun her. Nå, det gør jeg ikke ved Nanny herinde. Hvad er en shotgun her? Nå, yeah. Du har den. Godt tak for det fede. Åh, det er min yndlings shotgun. Åh, oh, shit, den er dejlig at høre på. Det er dejligt at høre. Men der er ikke noget her. Bare totalt gunlyderligt. Det er dejligt at høre på, når man skyder. Ja. Yeah. Det er bedre end Twilight. Ah! Ja, og så det er det bedste forhold, man kan. Det er til det våben. Malik. Jeg kan ikke se noget. Der er en hel pakke her. Der er en Hitlerpakke her. Hitlerpark. Jeg kan godt tage den, eller... Nå, jeg kan godt tage den. No, hvem tager de fiben? Det gør Yoko. Okay, Yoko okay, kan... Nej, vent lidt. Kan jeg give hende? Nej, det kan jeg ikke. Nå, fuck, jeg siger, det gider ikke. Okay, jeg kan godt have Tesla-pappers. Nå, okay. Jeg er ligeglad. Der er flere af dem her, holy shit. Tesla-pakken. Tror vi skal den her vej ned? Jamen, hvorfor tager hun derned så? Det er sådan. Det er den samme vej. Nej, bitch. Au. Jeg skal passe på Charger, holy shit. Hold hvad der her? Oh, nice! Oh,
Vi kommer bare væk, man. Det er bare blevet bare skudt over det hele i gruppen af tre personer. Skal vi opad? Det er ligesom at det er tandlægen. Hvor skal få noget? Shit. Tandlægen, hvor er det på? Skal jeg operere anus? Og skal jeg operere ansigtet? Hvorfor? Lol. Yay! Lol, Grønland. Nej, det står Grønland eller sådan noget. Gør det ikke det? Nu er det Moland. Lol. Oh, nice. Nice våben, det her. Der er hele pause her. Jeg har... Jeg har health pack. Jeg har også. Jeg ville ønske, at man kunne give den til Yoko, så hun kunne beholde den. Ja. Det er der et rødt hus, vi er i Sverige. Nå, ja. Hov, vi skal have en næste. Ja, de er svensker ikke stik, man. Er der noget herinde? Hov, hvad er det? Der er et eller andet ur. Nå, det er jo pipe bomb. Ah. Det lignede bare et ur, og jeg tænkte mig, what? Er der noget her? Er der også noget her i, tror jeg? Ja, hvad er det? Hvad er Rochelle? Jeg kan se et eller andet lys. Eller er det bare mig? Nå, så er det himlen. Nå, eller hvad? Åh, oh, det var. Skal vi derned? Hvordan kom du derned? Nå, det. Nej, det skal vi ikke. Guys. Ah, ja, det jeg har en. Ah, smoker okay. Det. Who does hurt, you know? Reloading. I'm a reload. Der er en anden derovre, tror jeg. Men det er klokken snart, man. Er det? Holy shit. Er det? Shit, ja. Yeah. Hey, der er en javeler. Hvad er fuck, det hedder? Javeler? Nej, det er en molotov, jamen. Molotov, ja. Jeg tænkte på, når vi klarer den her, så kunne vi lige holde en pause eller noget. No. Tror, så spise noget frokost eller andet. No. Frokost? Jeg mener aften. Du knapper fyre. Ja. Du knapper fyre. Bliver det ikke altid at være frokost hos dig, Christian? Nej, det er morgenmad. Åh, oh, yeah. Lol, jeg skal spise for morgenmad først nu. Nej, vi skal slet ikke herover overhovedet. Jo, vi har taget samme vej igen. Ja, yeah, man. Vi tager tilbage. Vi er tilbage igen. What the fuck? Jeg ville ønske, det kunne være en bedre map i det her. Så man kunne lige vise, hvorfor man var. Ja, kom og vælge mor, lille pige. Eller noget. Okay, hvor skal vi hen af? Vi skal den her vej, vi skal den her vej. LOL! Nordea! Ikke det, der står? Jo. LOL, ja, Nordea, lol. Hvad står der? Halskraft, eller sådan noget. Guys, jeg hopper også ud efter den her. No, okay, fuck yeah. Kom nu. Oh ja. Jeg gerne. Lej. Vi kan spille det igen, når vi har spist. Ja, det nok. Vi skal bare huske... Guys, det er den her vej, det er den her vej. Nøj, jeg går lige og skyder i luften. Yeah. Du ved godt, at folk kan høre dig. Eller zombierne kan høre dig, hedder det. Men de dør alligevel. Her skal vi passe på. Her skal vi gå på line. Må jeg hjælpe? Så, ja, hvis vi skubber hinanden, så dør vi bare. Åh, oh, shit. Men kaster du noget? Der er fandme langt her. Nej. Nej. Ja, jeg vil helst ikke gå mod dig. Ah. Så er der nu. Og pas på, pas på. Og pas på en witcher, en witcher, en witcher, en witcher, en witcher, en witcher. Penis cupcake. Jeg kan ikke lade være med det. Hvad fanden har du lavet, man? Goddammit. Døde hun? Jeg er bange. Er hun død? Eller... Sådan der. Nå, prøv at se hvor jeg er henne. Hå. Nå, hvordan kom du derovre? What the fuck? Nå, den vej. Jamen, vi hopper op på den der skraldeslans. Smart. Lol, ja. Det er hen, vi skal gerne. Ja. Hvad Wow. Nu. Damn. Yo. What a touch, you know. Whoa. Damn.
Damn. Look at the bacon. Mm. Oh shit! Is det en double cheeseburger? Nej. Har I siddet fast? No! Nå, det kan man sige, nu er du ude med skrællet. Jeg tror, det er taget fast i et sekund, og jeg tænkte bare, fuck. Jeg tror ikke, vi skal være her. Jo, vi skal. Nå, what the fuck? Lol, hvordan kom du ind? Åh. Lol, det var sgu da lukket den der, var den ikke det? Ja, den var, what the fuck. Hvad er det, safe house, det der? Ja, ja. Det er tegnet i Silent Hill manga. Safe. Silent Hill manga. Lol. Tænk, hvis der er det. Stort sted. No, fuck! Nå. Jeg kan godt lide, du bare hopper. Ja, det er hoppet selv. Vi skal bare lige se, om der sker, hvis man kommer længere op af. Vi kan ikke komme videre. Kan vi ikke det? Nej. Ja. Skal vi så vente, eller hvad sådan noget? Nej, oh fuck. Shit, det var lige ved at falde. Hvad står der i danger? Hvad fanden laver han? Kom nu herind. Måske... Nå, er det Joker, der skal ind? Sådan, nå, der. Det er sådan der. Men guys, jeg har... Lol, jeg skulle slå skuddsmussen, fordi... Fuck, oh, fuck. I'm the nigga bitch. Og igen her foran. Hey, what the fuck, det er mig, der skudde bitch. Nej, det er jo fordi, du kastede den der granat der, fuck dig. Du er en molder, German. Eller ja, molder-tårn der. Get the double cheeseburger. Burger. Park. Dude. Kan vi springe her til igen efter pausen, eller hvad? Nå ja, yeah. Vi kan godt drikke te efter pausen. Ja, ja. Vi drikker kamillete. Lol. Ja, man. Jeg er sådan rigtig englænder. Jeg kommer nu! Men Tommy, faktisk ikke? Ja. Vi klarede sidste bane, men så vi kommer til der, hvor vi rigtig er kommet til, ikke? Jo, det tror jeg. Eller en bane mere. Eller en bane mere, så er vi kommet til det rigtige. Ja, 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 den er vi kommer til, når vi er klar, den, så kommer vi til den, vi er kommet til. Ja, den vi var i gang med. I sengen. Okay. Kan vi godt springe her til igen, eller hvad? Nå, ja, ja, ja. Som til Hansen. Godt, så gør vi bare det. Sådan der. Skal du double cheeseburger? Jeg skal lige ind først. Look at the bacon. Damn. Yeah. Du bedt, det kok. Sådan der. Ah, så er vi inde, tror jeg. Oh fuck, så lægger det. Lol, også connection du søger. Jamen, det er også fint. Ja. Nå, men jeg ved ikke, om det var fordi, at jeg gik eller noget. Det var det sikkert. Get a double cheeseburger. Damn.